Du er klar. Og så vandkriger. Du er min GPS nu, okay? Livet. Okay. Alt er ikke altid, ligesom hvad folk tror, det er. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan. Jeg ved ikke, det har jeg i hvert fald bare prøvet. Men det er nok også bare i mit hoved. Må jeg gerne kysse dig? Jeg glemte lige! Nu, du kan ikke det der. Jeg kan ikke forklare mig, hvad der skete. Er du okay? Nej.